Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Min brum... Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. I dag er... Ved hvad nu dag siden, jeg har vlogget sidst. Jeg har lavet... Hvorfor, Brian? Jamen, det er simpelthen fordi, jeg havde besluttet mig for, at jeg vil have lidt fri, lidt ferie. Så nu har jeg været over ved de gamle julen her, og synes egentlig, det er meget hyggeligt. Og så har jeg lagt de videoer. Og i dag skal jeg til julefrokost. Og så tænker jeg, det skal da deles. Det skal da deles. Så det er sådan set det, jeg har tænkt mig at gøre i dag. Jeg har tænkt mig at dele med jer min julefrokost med firmaet. Så må vi se, og hvad de andre lige siger til det. Nej, du skal ikke filme! Så må jeg hellere lade være. Men ellers så kan I komme med så langt, og så kan I komme med hjem igen. Så kan I se, hvor fuld jeg er med. Hvis jeg hurtigt bliver fuld. Lige pt, der føler jeg ikke rigtig lysten er der til det. Kender I det? Man havde lysten, dengang da man skrev sig på. Og tænkte, åh, det bliver bare så fedt. Åh, jeg skal ud og fuld, og vi skal være, vi skal hygge os, vi skal have det sjovt. I dag, da jeg stod op, der havde jeg bare overhovedet ikke lyst til det. Overhovedet ikke. Og så fandt jeg lige ud af, at jeg skal have en pakke med til den der pakkelej. Til omkring 20-30 kroner. Jeg mener, den her koster mere end 20-30 kroner, men nu tænker jeg, at så tager jeg den med. Så pakker jeg lige den ind, og så bliver det den gave, jeg giver dem. Eller smider jeg i pakkelejen i hvert fald. Det er det, jeg gør. Så jeg skal lige have fundet noget pakkepapir og gavepapir, og så skal jeg finde noget tab. Nogen vil måske sige, at jeg er dyreplager nu, men jeg er nødt til at prøve det. Kisten, kom. Kom. Kom så. Kom så. Kom så der. Det er så koldt på en fod, hun står sådan her. Sådan her. Sne. Hund. Fluff. Jeg troede, hun ville synge i, men det gjorde det ikke. Kom så. Vi prøver lige igen. Sne. Hund. Fluff. Nå. Det bliver altså bare ikke bedre. Jeg havde regnet med, at hun ville synge i. Det ville hun altså ikke. Hun ville ikke synge i. Du er ikke tung nok, frøken. Jeg ryster lige sneen af. Rust. Ja, det var godt. Nå, det skulle man nok have gjort, dengang der sneen eller andet. Det havde nok været sjovere. Kom her. Hun fryser nok, Stumpy. Hun fryser nok, ikke også? Kirsten, nu til Emma. Hun skal bare tortureres, sådan det er bare. Der er ikke noget at gøre. Sådan er det ved i vores familie. Det er bare læ og være lille muff. Jeg havde virkelig håbet på, at hun havde synget i, bare sagt fluff. Og så kunne hun lave en tunnel ud i. Det kunne være helt vildt romantisk og hyggeligt og sådan noget. Men nej. Så jeg er klar til at tage afsted. Så går jeg lige ind og siger farvel til min hund sidder der. Og min datter sidder herinde på værelset et eller andet sted. Og jeg skal lige have min drikkevarer med over for værkstedet. Og så er sådan set den der skrædden, du. Så jeg blev hentet. Jeg fik et lift hjemmefra. Nu er spørgsmålet bare, hvordan jeg kommer hjem igen. Det er så en anden snak. Det tager vi til den tid, siger de. Men jeg kom frem. Og vi skal være i klubhus. Vi skal være i forsamlingshus. Vi skal være herinde, hvor der både er køkken og alt muligt verdens gode sager. Og så er jeg så den første gæst, faktisk. Fordi det er dem hernede, der er værter. De to dernede, det er værterne. Det er dem, der har sørget for at få det hele standard. De er simpelthen sådan nogle dygtige mennesker, er de. Og det er også dem, der var så søde at give mig et lift. Så det er det, vi gør. Nu skal der feste. Julefrokost. Det bliver spændende at se, hvad vi skal spise. Det ved vi ikke. Det kommer nok ud fra, for der er ikke gang i køkkenet, og de har ikke stået i køkkenet lige nu, kan jeg så se. Men jeg har da lige drikkevarer herovre. Har lige drikkevarer. Og så er der også gaven, I så med pakke ind. Så starter festen, gudjøme. Ja, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige ud af, så er vi landet. Og disco-lys. Nej. Så bliver det bare ikke vildere. Yes. Står ude på et lille hus. Jeg arbejder lige på det med at få kameraet op. Jeg har lagt det ind og lommen ind til videre. Der kommer nok til at ligge lidt nu. Jeg tror, jeg skal drukke mig mod til det. Jeg ved det ikke. Der er bare nogle gange, så er det rigtigt. Nogle gange, så er det forkert. Og jeg ved sgu ikke lige her. Men jeg har lige været ude i tisse. Yeah, det er godt at få tisse. Det er altid rart at få lige lidt vand fra Sige et vand fra kartoflerne, det er det, jeg vil sige. I står på en hylde, hvor er det fedt, man. Du skal se hylden, den er bare fed. Okay, så fed er den heller ikke, men den er der. Det er da meget smart. Velkommen til. Så kan I sådan næsten se det hele af mig. Apropos det der træningsværk, der er fejlet. Så næste uge, der tror jeg, det hedder 3 maverulninger. 3 sekunder, 30 sekunder. Det bliver en lort. Men jeg skulle have gjort noget i den her uge. Jeg har ikke gjort noget som helst i den her uge. Så jeg har sat mig for, at næste uge, den skal jo gå helt amok. Så nu klinger de på tingene herinde. Så vi skal nok måske derinde og se, hvad der sker. Inden ved bordet har jeg fundet noget, jeg godt kan lide. Ja.
små ugler, eller små fugle hed den faktisk. Det smager sindssygt godt. Det er ligesom de der blå ugler, du engang kunne få. Jeg ved ikke, om man kan stave for dem, men det smager godt. Så det bruger jeg meget tid på at inhalere. Du kommer lige ind i vinklen, nej, det var ikke så godt. Må jeg være med på YouTube? Ja, det må du gerne. Ah, YouTube! Det er en kollega, der. Ny kollega. Ny kollega, ja. Siden i sommer. Siden sommer? Trådte yeah. den til. Fedt, nej. Hvad kører du egentlig? Stor bus, lille bus, orange bus? Stor bus. Til store piger. Eller... Der er ikke så mange små piger længere, det er slut. De er udfaset. Stor bus. Okay, super. Men jeg skulle bare lige fortælle jer om de små fugle, og jeg kan godt ved at være mærket, at det er fe. Så nu går vi lige udenfor og mærker det lidt ekstra godt. Jeg er ikke populær nok til at have reklamer i min video, og respekt for det. Vi har haft pakkeleje, vi sidder og drikker, og vi er ved at få ris eller mande lige i øjeblikket. Det foregår der en eller anden sted, Der er rigtig mange, og der er en eller anden, der har kommet op med nogle stinger af noget kage, hvor du putter noget flødeskum på, nogle frugter og noget grøntsager, sådan noget, ikke grøntsager, det er sikkert noget ævel. Og så putter noget chokolade på, og så kalder man kalder man det et eller andet, der smager godt. Hvad fuck hedder sådan noget? Det er ikke en vinerstang. Nej, det er en whalestang. Whalestang, ja, den kommer helt over fra Wales. Den er kommet lang vej fra. De har sendt med posten, og vi er bare så glade for dem som skib. Man kan næsten sejle. Jeg kan godt lige din fantasi. Den er fantastisk. Ja, det er godt. Det er fedt, det der. Wales, den sejler fra Wales, og så kommer den her over til DK, og så tager vi den op over ved, og så putter vi den på bordet, og så æder vi den. Så blev vi inviteret. Wales, I skal fandme ikke komme og tro her, vi er stadigvæk vikinger, vi æder jer bare. De siger, det her, det ser godt ud. Jeg ved ikke rigtigt, om det er rigtigt. Prøv lige at vurdere det selv, ikke? Smid like i kommentaren, eller sådan et eller andet smart. Hey, what's up, man? What's up, boys? What's up, man? They call him the dealer boy. Yeah, come on, dealer boy. Yeah, dealer boy, that's dealer me, boy. Man. That's... Dealer boy. Hey, what, dealer what, boy. What? What's up, boy? What's up? What's up, nigga? What's up, nigga? Nigga, boy. Dealer, bop. Hold nu kæft, man. Det siger jeg bare, folks. Ja, helt vildt, man. Ej, ja. Eller jo, det er 11, det er ikke. Jeg ved nok, det der en flaske ugler, en små ugler. Man kan få et bolcher, der hedder blå ugler, ikke? Der er nogen, der har puttet noget vodka i en flaske, og så har de kaldt det små fugle. Hold nu kæft, det smager godt, mand. Så prøver vi alt det der små sure og sådan noget der. Det er bare ikke det samme. Vi har tømt flasken, der hedder små ugler. Eller små fugle. Og jeg skal lige love for, at det er bare ikke det samme. Jeg må sidde og drukke en små fugle hele aftenen lang, og det smager bare fucking godt. Undskyld min sprog, men det gør det fandme, det gør det. Det smager fucking godt. Og nu sidder vi her, og så har vi ikke flere små af de der blå nogen. Og så ærger jeg mig lidt over. Det ærger mig allermest over, ikke også? Det er kraftede med, at jeg efterlod... Eller undskyld. Jeg efterlod saftsus, men godt nok bare lige en flaske over på Sjælland af små fugle. Og duli. Eller dumle, eller hvad filen den hedder. Men det er også en flaske, jeg tænker, den kunne være rigtig god her. Den smager lidt ligesom Bailey, har jeg fået at vide, og det er sådan set det, jeg ved om. Jeg har aldrig smagt den, jeg efterlod den over på Sjælland. Og lige nu, der har jeg bare totalt nederen over det, fordi den kunne vi godt have brugt her. Der er bare lige nødt til at sige en ting, ikke også? Jeg fik en besked af min mor, at den flaske, jeg har glemt over på Sjælland, er så frostsprungen her i nat. Ja, det er træls. Ja, det er det. Og så det andet, jeg sådan ligesom forsøger at sammenligne det med, at det smager godt, det er i forhold til snaps og hvad der ellers er på bordet af skarp genstande. Nu er jeg til søde sager, jeg er til sådan noget, der smager slik og snoller og den slags. Så derfor, ja, det er lidt noget pølse, jeg ved det godt. Men altså, det var bare lige noget, jeg vil sige, smide noget info om, sådan så I ligesom vidste, og sådan så I ikke følger snydt. Ja. Nå, tilbage til videoen. I hvert fald den små fugle. Jeg har allerede tømt en flaske. Vi tømte en flaske, mand. Åh, goddammit. Så nu står vi i en situation, hvor vi ikke har flere af de der rigtig gode drikkevarer tilbage. Så nu skal vi til at enten blande, eller så må vi bare nøjes med det drikkevarer, vi har taget med. Bare ikke det samme. Og så kører der fede klassikere derinde, mand. Dream on, boy. Jeg kan ikke huske det. Noget i den stil. Eller Dream or Come Alive, eller... Ej, jeg ved det ikke. Vi har en herre. Han er faldet ned ad trapperne. Han var rimelig beruset. Så han ligger hernede et stykke tid. Så sidder han herinde bagved. Og har det ikke sådan super godt. Eller det ved jeg ikke. Han virker ret kølig, dengang han kom ind. Så jeg tror, han ligger derude længe. Tror jeg ikke er godt for ham. Men... Festen, den kører! Jeha! Bare du ud af sådan noget. Det er bare helt vildt godt. Står lige herude og får noget frisk luft. Det skal man bruge en gang med, har jeg hørt. Det siger de små røde, blå og orange. Ja!
Vi har Allan her i baggrunden. Den gode gamle Allan. Kære ven, du ved nok. Biografturen og sådan noget. Vi har rødt bordene. Vi er bare super dygtige. Vi er super dygtige. Okay, de har faktisk gjort det meste arbejde, de to derovre. Men dem får I ikke at se, fordi de ikke er videovenlige. De er ikke De er ikke videovenlige. Det er det, vi har sagt. Men derimod, der må jeg sige, at langbord her, det er tom. Vi har drukket ud. Nej, det har vi faktisk heller ikke. Vi har bare et tomt bord. Og fjernstålene. Alle har været dygtige til at være kreative og dygtige og sådan noget. Og så, vil I gerne være med, eller hvad? I står og peger, vil I være med? Nej, vi siger ikke. Vil du være med? Og du er heldig, du er lige ude for vinkel der. Det er pisse godt, mand. Vil du være med i med tis? Skål. Han har tis i hånden. Han er glad for sin tis. Skål, skib er mad, mand. Tis er drink. Det er tis. Så vi siger faktisk mere eller mindre tak for i aften, tror jeg. Køkken har lukket, og maden har slukket, og bordet har lukket, og det hele er bare lukket og sådan noget. Men så er det godt, jeg har masser af drikke bare ude i posen, så kan vi bare blive ved. Der er ikke nogen, der skal komme og sige, når min fest den stopper. Vi ses derude, mand. Det er nu flyttet fandme over bordet i bottenakker, mand. Vi flytter lige mor. Vi skal åbenbart arbejde. Arbejde mag frei, mein Freund. Jeg tror, jeg lavede et klip, hvor jeg kommer hjem. Det har jeg vist glemt. Men det er jeg. Jeg kommer hjem. Datter sover. Og hunden trisser rundt. De ligger derinde med. Jeg skal i seng. Så godt. Tusind tak for i aften. Mit navn er Brian. Hold den flygtende. Eller noget. Fuld apparat. Ja. Skal jeg sove? Nat.